Hvad? Jeg skravler op i den, mand. Hvad laver du? Fuck, du retard, når man bare kan gå udenom. Ses. Jungle på. Os to på jungle, mand. Vi dør lige om lidt, Mike. Vi dør lige om lidt, du. Hold kæft, mand. Første etage. Hvad sker der? Fuck, mand. Hvad så hvis vi taber kameraet? Har jo ikke en beviser på, at vi har været i en jungle. Hvad, Mike? Hvis du blev lidt tyggegummi. Jeg er bange. Det var forfærdeligt. Jeg er bange. Jeg ved ikke, hvad så hvis der kommer en tiger og angriber os? Nej, Mike, kom nu. Vi er der snart. Toppen, vi kan se lys igen, Mike. Vi er nået toppen af junglen. Kan vi se alle vilddyrene gå dernede og lege smarte? Mike. Skub mig. Kom her. Hund, kom her. Hund. Så kan jeg komme op og fandme min bag. Det er du allerede. Der er legehuset. Hvem bor? Jeg er ensom. Mike, vil du ikke gerne komme og holde mig med selskab? Jeg er ensom. Hun er faktisk død. Jo, hun er. Det gør jeg heller ikke. Villa, okay. Villa, Camilla har gemt det lov. Jeg håber, hun ser det. Hvad fanden? Det er en sjælden mongol, Mike. Den leger. Hvad fanden? Ja, det går godt dernede. Der er en gang i. Det må være kommet op på junglen uden så den. Ja, det er junglen. Det er et farligt væst. Jeg tror godt, den kan lide den legevæst der. Hvis I kunne lide den her video sammen med min bedste ven Mike, så kan man like. Det var min Mike video for en weekend, som jeg bruger hos min far, hvor han sammen med mig. Så jeg håber, I kunne lide den.